Du fyrer en masse ting af og håber på det bedste. Og kommer der det bedste ud af det? Nej. Måske en ud af 1000 gange. Men så skal man måske begynde at spille lotto. Det ved jeg ikke. Det er noget, der er værd at stille sig selv det spørgsmål. Sæt sig ned. Sig, hvad skal der til? Jeg personligt har sat mig ned og sagt, jeg vil gerne signalere følgende ting til kvinder. Jeg vil gerne være sjov. Jeg vil gerne være spændende. Jeg vil gerne være en person, som ikke er til at finde ud af, altså det vil sige uforudsigelig. Jeg vil gerne være en person, der konstant kommer med nye overraskelser til pågældende kvinden. Og så videre. Bare for at inspirere jer, for at vise jer, hvor meget der egentlig ligger bag sådan en samtale. Okay, jeg har en samtale med en pige, jeg starter og lægger ud, jeg siger Lisa, udråbstegn. Hvad betyder det? Bare sådan subkommunikativt. Det betyder, at jeg råber hendes navn. Der er et eller andet. Okay, jeg skal have hendes opmærksomhed lige nu her. Færdigt. Hvad gør hun? Svar tilbage. Hvad er det, hun gør lige her? Hun mirror mig. Hvad betyder det? The game is on. Okay? Ja, hun vil bygge rapport med mig. Jeg skal ikke engang gøre noget. Jeg skal bare sige Lisa. Hun begynder at bygge rapport. Hun investerer i mig. Okay? Super interessant. Jeg har et problem, Lisi. Ups, mente Lisa. Nu laver jeg en joke, ikke? Og samtidig laver jeg sådan en smiley. Hvad skal smileyen betyde i det her tilfælde? Lynhurtigt. Nogen, der har et bud? Ja, blandt andet. Der er flere kommunikation, altså flere signaler i det. Ja. Ja. Lige præcis. Det er fuldstændig rigtigt, men der er en tredje ting, som er enormt vigtig. Flirt. Playful. Flirt. Samtidig med, at jeg er sjov, og hun finder ud af, at han har humor. Ha, du er så dum. Det er det, der betyder. Fuck, du er så dejlig. Ikke du er dum. Det er det, der betyder. Så siger hun ja, så forsvinder jeg. Så sidder hun og venter på det der skide svar, og hun tænker, hvad fanden er det? Så begynder der at køre alt muligt op i hovedet på hende. Har han nu problem med det her? Har han nu problem med det her? Og i virkeligheden, så sidder jeg i gang med at spise en burger eller et eller andet, mens hun sidder og investerer i mig. Okay? Så det er velovervejet det hele. Og så kommer jeg tilbage. Back, welcome back. Hun siger thanks. Eller jeg siger thanks, ja. Og så er det det. Men prøv at tænke på det her, det er tre linjer. Hvor meget lå der egentlig i det? Subkommunikativt. Facebook-profil.